Yes, jeg skal lave min key i anden test, og vi starter med at gå ind på Surveybanken og trykker så videre her. Så går vi ind under valgundersøgelser og går ind under den der hedder YouGov, og så skal vi ind under valgundersøgelser 2015. Og så tager vi den her, og så skal vi ind under enig og uenig. Og så starter vi med at gå ned og trykke på den der hedder indvandring udgør en alvorlig trussel mod den danske kultur, og trykker så på den. Og så går vi op og trykker på den der hedder tabulation. Ja, og så trykker vi hernede for så at adde den til column. Og så får vi de tal her, og så skal vi skal også have en baggrundsvariabel, så vi trykker os ind her. Og så skal vi ned og have den der hedder angiv venligst din højeste gennemførte uddannelse. Så den trykker vi så på her, og den sætter vi så til rækkerne, så vi trykker add to row. Og så fordi vi skal for at lave vores key i anden test, så skal vi have nogle tal. Så skal vi have raw numbers, så vi trykker her. Og så med de her tal, så efterfølgende så kan vi trykke op på Excel-ikonet her, for at den så kommer ind med tallene på Excel. Så det gør vi så den downloader her. Yes. Ja, så går vi op og trykker på vores Excel-ark her, som så åbner sig her. Det forstørrer vi lige her, så vi bedre kan se, hvad der står. Så har vi så vores totale tal her. Så det vi starter med, det er, at vi kopierer den her, og sætter den her nedenunder, så vi altid har de originale tal for oven. Yes, vi kan måske lige starte med at trække i den her, for lige så vi bedre kan se, hvad der står. Næste. Sådan. Så det vi starter med, det er, at vi kan lige så godt slette den her, som hedder ved ikke. Den kan vi ikke rigtig bruge til noget. Og det samme, det med ønsker ikke oplys, den kan vi lige så godt også slette. Tager vi lige den her, og sætter den en gang op. Rykker også lige de her til siden her. Så det vi gerne vil starte med, det er at vi gerne vil have lægge helt enige og delvis enige sammen, og også det samme med delvis uenige og helt uenige. Så vi kan lige starte med at skrive enige her. Så stiller vi bare den derovre der. Og skal vi op her. Det er en forholdsvis let formel. Så bruger vi vores tal her foran, så den plusser vi simpelthen bare, så vi tager B6 plus C6, og så får vi vores resultat her, og det kan vi så trække hele vejen ned her. Ja, og så kan vi slette den her, og så kan vi rykke alle tallene her en gang ind. Og yes, det gør vi så også bare med delvis uenig og helt uenig. Så jeg skal bare lige kalde den her uenig. Ja. Og så gør vi bare det samme, som vi gjorde for oven, og som vi gjorde ved siden af. Og så plusser vi tallene her. Yes, så I6 plus S6 får vi så den her. Og den trækker vi så bare herned. Og så sletter vi bare den her. Og rykker den her en gang over her. Og også den her. Yes, og så skal vi jo have lavet nogle nye sumtal, da de ikke længere er korrekte.
og det gør vi bare ved at tage de 3 her og markere, og så går vi op på vores sumtegn her, og så gør den det simpelthen for en. Gør vi så bare lige helt vejen ned her. Og bum, bum, bum. Og det samme på den her led. Yes, og så har vi fremstillet de tal, der skal stå lige der. Yes, vi skal nu har vi tallene til, at vi kan beregne vores forventede værdier. Så vi kopierer den her, sætter vi den lige herned. Yes, sletter vi lige de her tal her. Så skal vi lige hurtigt skrive forventede værdier. Og det vi skal nu, det er simpelthen, at vi skal se om vi skal forkaste eller acceptere vores nulhypotese, som er, at er der en sammenhæng mellem uddannelsen og holdninger omkring indvandrere i Danmark. Så yes. Og 2 sekunder. Ja, så det vi starter med, det er, at vi skal skrive en formel ind her. Så det vi gør, det er, at vi starter her ved total. Så klikker vi her. Så E20, og det ganger vi så med vores enige hernede total. Og det skal så divideres med E28. Og så er det meget vigtigt, at vi lige husker at sætte dollartegn, så vi fastlåser de her. Så vi sætter et dollartegn her. Og her. Og så sætter vi der og der. Skal jeg bare hurtigt se en ting. 2 sekunder. Jeg har lige lavet en fejl. Skal jeg lige skrive vores dollartegn foran her. Yes. Og så får vi simpelthen vores tal her. Og ja, det kan vi så bare trække her. Og det trækker vi så først hen af. Og så efterfølgende trækker vi det ned her. Og ja, så har vi simpelthen vores tal her. Og vi kan tjekke om det er korrekt, eftersom at vores totaler i endeværdien og totaler her, det er ens foran, så det burde være korrekt. Og når ja, som sagt, så er det mennesker, så vil vi helst bare have dem i konkrete tal og ikke decimaltal. Det er mig, der gør helt forkert nu. Yes. Sådan, og så er vi klar til at udregne vores key i anden værdi. Yes, vi kan nu udføre vores key i anden test. Så vi skriver p-værdi hernede. Og så går vi op her under formler og over i flere funktioner for at finde den. Og så går vi ind under det, der hedder statistisk. Og så kan vi så se hernede, at der er en, der hedder key i anden test, og den benytter vi så. Så den trykker vi på. Så til at starte med, så skal vi bruge vores observerede værdier, og det var dem, vi havde her til at starte med. Så vi kopierer simpelthen de her, og det er meget vigtigt ikke at få totalerne og antallet med. Og så efter
bevæger vi os ned i forventede værdier, som er dem vi lige har udregnet. Og det er så dem her, og det samme gælder her. Og ja, så trykker vi simpelthen bare udført. Og som I kan se, så er tallet meget, meget småt. Det er 1,5 opløftet i minus 66 potens. Så det vi gør, det er at vi lige går herhen, og så for vi bedre kan få et overblik. 2 sekunder. Det er mig der her. Og så yes. Skal vi have en masse nuller på. Det var mig, der lige trykke på den forkert der. Hvis vi gerne lige får lige hurtigt at vise, at det simpelthen er meget småt. Det her tal. Så kan vi se, det burde komme her lige om lidt. Der begynder tallet at komme frem. Og eftersom sandsynligheden for at vores nulhypotese passer er under 5%, jamen så kan vi dermed forkaste den. Hvilket vil sige, at der er en sammenhæng mellem uddannelsesniveau og holdning til indvandrere her i Danmark. Og så yes, så kan jeg lige hurtigt sætte den her til standard, så vi kan få et lidt bedre overblik i stedet for alle de nuller. Gør den lige lidt mindre her. Så det ser lidt mere overskueligt ud. Så kan vi udregne vores procentandel. Så skruer lige over det procentandel her. Yes, og så tager vi vores observationer her og kopierer den her tabel og sætter den så herned. Og så de her tal, dem sletter vi. Og så så skal vi op og benytte de her tal for at udregne den procentvise andel. Så vi skriver lige med. Og så tager vi folkeskole, som er enig med at indvandrere udgør en trussel for samfundet. Og den dividerer vi så med totalen. Og det er så vigtigt, at vi lige også sætter et dollartegn her. Og det gør vi så foran E20. Og vi skal simpelthen bruge bare totalerne hele vejen ned fra. Så den fastlåser vi. Får vi et tal her. Og den trækker vi så herover. Yes. Skal vi se. Ups. Den kan vi så godt lige slette. Jo, så har vi nogle tal her, som ser meget er lidt svære at forholde sig til, da det er decimaltal. Så derfor så sætter vi dem lige til procent i stedet for, hvilket jo gør det en lille smule lettere. Og jo, vi kan så se her, som vores hypotese sagde, at jo lavere uddannelse, jo mere tendens er der til, at man simpelthen tror, at indvandrere udgør en trussel. Og ud fra de her tal, jamen så kan vi jo se, at det er gældende. For eksempel hvis vi kigger på grund- og folkeskole, jo, så er der en tendens til, at de er helt klart enige med, at de udgør en trussel. 64,80% mener det, hvorimod 21,76% er uenige. Og går vi så længere ned til, hvor det er længere videregående uddannelser, helt nede i den anden del, jamen så kan vi så se her, at 32,38% er rigtige, og 55,28% er uenige. Så det må altså sige, at der simpelthen er den sammenhæng, som vi også forventede ud fra vores KI anden test, at der er en sammenhæng mellem uddannelsesniveau og holdninger til, at indvandrere udgør en trussel her i Danmark. Yes, mange tak.